Hej Aktonauts! De sidste båtnyhederne kommer fra Sverige, da det finske værftet Jamarin afduket Jamarin Cross 55 BR i verdenspremiere på Karlshamn Boat Show. Denne bogreaderen markerer et vigtigt steg for Cross-serien med et moderniseret design og en opdateret ergonomi, som peger ud seriens fremtidige udvikling. Som resten af Cross-serien kombinerer Jamarin 55 BR et solidt aluminiumsskrog med et dæk i komposit, en konstruktionsmetode, som giver både styrke og komfort. Ved præsentationen i Karlshamn var skroget klædt i en hvid foliering, som fremhævede linjerne og understregede det sportslige præg. Dæklayouten er udformet med fokus på tilgængelighed og brugervenlighed, med brede badeplatformer på hver side af motoren, noget som gør både ombordstigning og badning enklere. Agtersættet kan omkonfigureres til et fiske- eller afslapningsområde, mens en valgfri vandskibøjle giver flere sportslige brugsområder. Modellen tilbyder desuden 400 liter lagringsplads, inkluderet et agterrum på 100 og 50 liter og et separat sikkert batterirum. Førerpladsen er redesignet for bedre sigt og komfort med en Cross-Q-berøringsskærm placeret til højre for rattet, let at læse selv i grov sø. Med en længde på 4,86 meter, en bredde på 1,96 meter og en vægt på 490 kg, blev båden vist med en Yamaha 100 og 15 hestekræfter påhængsmotor, som sikrer optimal ydelse. Med en drivstoftank på 107 liter og en topfart på nær 36 knop, tilbyder Jamarin Cross 55 BR kompakte dimensioner, smidighed og sikkerhed for op til 6 personer. Prisen er sat til rundt 499.000 svenske kroner inkluderet MVA.